Og nu tager vi fat på opgaven. Spænd sikkerhedsbælterne. Vi er spændte! Gør klar til affyring. Vi skal sørge for, at rumskib har masser af klappekraft. Sæt hænderne på lårene og klap med os. Klap, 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 klap. Hurtigere! Klap, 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 klap. Ræk så armene op. Lige så højt, som du kan. Og sig affyr!